I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver en LPS baggrund. Så vi starter simpelthen med at tegne sådan nogle bobler, så det kommer til at forme et L. Eller cirkler, eller hvad I nu vil kalde det. Sådan. Så tegner I en sky. Eller hvad I nu vil kalde det her. Og nu laver I så et S. Og jeg er så rigtig dårlig til at lave sådan nogle dobbelt'er her, men nu gør jeg det lige så godt jeg kan. Ser vi, om den kan blive bedre end den sidste, jeg lavede på den sidste baggrund. Det blev den. Yay! Nu tager I et stykke papir, og det skal være i en anden farve end den sidste. Og så tegner I et dobbelt P. Så tager I så en tusfarve-agtig noget. Og så farver I. I bestemmer selv, hvad for en farve den skal være. Og om I vil farve med tus eller med farve. Jeg har så en virkelig mærkelig metode at farve på, synes jeg selv. Men ja. Så når I har gjort det, klipper I den her P ud. Og denne her gang har jeg lyst til at klippe ud i en rund cirkel. Sådan. Okay, så inden vi sætter vores P på, så farver vi resten af tegningen. Som I kan se, har jeg holdt mig lidt til det blå, fordi at my favorite color is blue, og fordi at jeg lige skal gøre det hurtigt, for at gøre den her video for lang. Og ja, nu skal vi så til at sætte det her P ind, og det gør vi simpelthen med noget tape. Og så taper vi den fast med vores dejlige smukke tape, og det var simpelthen derfor, at vi skulle, fordi man kan ikke tegne oven på tape, så ja. Yeah. Let's go to this game, blah blah blah. Okay, for at være helt ærlig ved jeg ikke, hvad det for en sang vi var. Sådan. Og ja, nu ved I, hvordan man laver sådan en.